20:45 byder vi på et gensyn med et populært dansk ægtepar. Hvor længe bliver Flemming ved med at være under tøflen? Er mon Berit egentlig fejler? Hvor alvorligt er Flemmings alkoholproblem? Hvem er egentlig skyld i det hele? Det er børnene! Og hvor er børnene? Få svaret i morgen, hvor der også bliver opklaret, hvem der er deres rigtige far. Hedder han Ditlev? Ja. Gensynet med Flemming og Berit er TV2's bidrag til konkurrencen i Montreux om den gyldne rose.